Goddag, jeg hedder Lasse Båner, og jeg forsker og underviser i miljøret på Københavns Universitet, blandt andet på det kursus, som hedder Miljø- og Planlovgivning. Og i den forbindelse så har jeg lavet en lille video, som viser jer, hvordan I kan søge afgørelser frem fra Planklagenævnet på Planklagenævnets afgørelsesportal. Jeg plejer bare at starte med at google Planklagenævnet. Planklagenævnet, og så kommer man til Planklagenævnets hjemmeside inde på Nævnenes Hus. Der er lige en advokat her, naboret.com, der har sneget sig op og fået det første hit, men vi går til Planklagenævnets hjemmeside. Der, man er inde på forsiden, og hernede i bunden er der et menupunkt, som hedder tidligere afgørelser. Og så lad os kigge på dem. Så kommer man ind til en side, som dels linker til Planklagenævnets side på afgørelsesportalen. Det er der, man finder de nye afgørelser. Og dels linker til afgørelser fra de nævn, som gik forud for Planklagenævnet. Men i de fleste tilfælde vil det kun være relevant at kigge på de nye afgørelser fra Planklagenævnet. Så er vi inde på Planklagenævnets afgørelsesportal, og hvis man klikker på udvidet søgning, så kan man se, at der er 3 forskellige typer af afgørelser. Det ene er de almindelige afgørelser. Her vil alle afgørelser komme frem, men hvis man vil begrænse sin søgning, så kan man begrænse den til de orienteringer, som Planklagenævnet udsender, når Planklagenævnet har truffet principielle afgørelser. Man kan også begrænse sin søgning til de afgørelser, der har været for det fulde nævn, og ikke bare, kan man sige, er blevet behandlet af de administrative medarbejdere ansat i Planklagenævnet. Lad os sige, at jeg har nogle overvejelser omkring opførelse af et shelter, spørgsmålet om det kræver landzonetilladelse, og spørgsmålet om jeg kan få en landzonetilladelse til at bygge det her shelter, som jeg gerne vil, ude i et naturområde. Jamen, så kan jeg søge på shelter. Og nu skal man holde tungen lige i munden. Fordi nu kan I se, at der er 32 sager, som er afgjort efter 1. februar 2017, og der er 21 sager, som er afgjort før 1. februar 2017. Jeg er sådan set ligeglad med, hvornår det er afgjort, så jeg afkrydser begge to. Og så kan I godt se, så får man 0 hits. Så det er altså vigtigt, at man bruger den her afkrydsning med en smule forsigtighed. Nu er jeg mest interesseret i de nye afgørelser, så dem kigger vi efter først, og det er altså dem, som er afgjort efter 2017. Nu er jeg jo interesseret i, om det her shelter, det kræver landzonetilladelse. Og 32 sager er jo ikke meget at kigge igennem, så jeg datosorterer dem og starter fra toppen af, og kan se, at der er en ganske ny sag her, 26. juni 2024, om et orangeri og et shelter. Og i den her sag er der en kommune, Haderslev Kommune, har givet landzonetilladelse til et orangeri på 28 kvadratmeter og et shelter på 6 kvadratmeter, og Danmarks Naturfredningsforening har klaget over afgørelsen, og Planklagenævnet har behandlet følgende spørgsmål. De har altså afgrænset deres behandling af sagen til følgende spørgsmål, om forholdet er undtaget fra kravet om landzonetilladelse. Og det var jo faktisk lige det, jeg var interesseret i at vide. Altså, kræver mit shelter landzonetilladelse, eller kræver det ikke landzonetilladelse? Så der var jeg jo heldig at ramme det lige ned i den sag, som jeg kunne bruge til at belyse til spørgsmål, som jeg sad med. Havde jeg ikke gjort det, så havde jeg jo måttet gå lidt mere grundigt igennem de hits, som er. Og havde jeg ikke fundet noget her, så kunne jeg have valgt at, kan man sige, brede min søgning lidt mere ud
og i stedet for at søge på shelter, kunne jeg have søgt på et ord som friluftsliv. Fordi at shelter bliver jo typisk opført for at varetage friluftsmæssige interesser. Og så vil I se, at så fik jeg 34 hits, så kommer der altså nogle andre sager frem end dem, som kom frem, da jeg søgte på shelter. Jeg kunne også vælge at søge på rekreative interesser. Altså endnu bredere i forhold til bare, kan man sige, det mere snævre friluftsliv. Og så fik jeg pludselig 1112 sager, så er det ganske mange sager at gå igennem. Så det vil blive en forholdsvis omfattende undersøgelse, hvis jeg skulle kigge alle de sager igennem for at se, om der var nogle sager, der kunne bruges til at belyse det problem, som jeg aktuelt sidder med.